Lucet là. La face est vive. Fuldstændig. Du tegner simpelthen dig selv. Jeg tegner mig helt selv. Ej, mor, vil du godt lige hente min maske? Nej, den kan du da hente selv. Nej. Ja. Så jeg så lige. Ja. Nå, lige bare. Jeg gør det bare. Lyseblå. Det er en lyseblå. En krog. Ja, den går den her.